Hvorfor er vi fascineret af monstre? Det er et godt spørgsmål, for det burde vi jo ikke være. Altså, de findes jo ikke i virkeligheden, men der er så mange af dem. Og jeg tror, det ligger meget dybt i os at være fascineret af sådan nogle farlige, unaturlige væsener. Har du selv et favoritmonster? Det skal nok være vampyren. Af den sådan gode, gammeldags, væmmelige, rovgriske slags. Ja, vampyren har jo også undergået en udvikling, skriver du i din bog. Altså fra at være et ulækkert monster til at være et lækkert monster. Hvad er det, der er sket der? Det har det, ja. Der er sket en hel masse over de sidste 300 år. Lige fra vampyren påbegyndte sin rejse fra overtroens verden og så ind i fiktionens verden. Der straks i romantikken for 200 år siden, der fik den sådan nogle mere ambivalente eller sådan flertydige karaktertræk, så den blev betagende, fascinerende. Og i dag, der er den jo bare super lækker. Den tjener en anden psykologisk funktion. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvorfor, men den tiltaler et andet publikum. Og er blevet sådan en teenage pige-idol. Nu er vi i Tivoli her. Skal vi ikke prøve at gå ind og se, om der er nogle monstre i spøgelsestivet? Jo, det kunne jeg godt tænke mig. Spøgelsestog, fordi der er mange mennesker, der er fascineret af den slags forlystelser, som tillader os at opleve det rædselsfulde og det væmmelige, men på sådan en slags sikker afstand. Så der er sådan en, psykologisk distance, der gør, at vi kan udsætte os selv for det mest hårrejsende og væmmelige, velvidende, at der er en meget, meget, meget lille risiko for, at vi mister livet i processen. Det er jo sjældent, at folk dør af skræk i spøgelsestog. Der er vi jo i horror-genren. Ja, det er vi i den grad. Afrevne lemmer. De gode gamle spøgelser er måske lidt på retur, i hvert fald i togene. Så der er sådan en større fokus på lemlæstelse og drab. Og en dvælen ved det, som er inde i menneskekroppen, som jo kan sætte en skræk i livet på de fleste. Det vi bliver udsat for, når vi kører igennem det her spøgelsestog, det er jo sådan et bombardement af sådan ret primitive sanseindtryk, som virker, som får gang i systemet. Pludselig høje lyde får os jo til at fare sammen, fordi vi er konstrueret på en måde, så vi reagerer stærkt på pludselige høje lyde, fordi det kan være tegn på fare. Vi kører rundt i mørke, eller i hvert fald dunkel belysning, men vi kan ikke rigtig orientere os, fordi vi ikke har nattesyn, ligesom så mange andre arter har. Og der kommer underlige faretruende væsener imod os lige pludselig, og der vælter ting og sager ud af væggene. Så det er sådan en primitiv, men effektiv måde, hvorpå vi to bliver skræmt, eller i hvert fald nogle gode mennesker gør et ærligt forsøg på at skræmme os.